Den 31. august 2021 afholder vi den første nationale sosu-uddannelsesforskningskonference. Det bliver en konference, som vi ser meget frem til, fordi vi tænker, at det bliver startskud til, at sosu-uddannelsesforskning bliver et nationalt ny forskningsdisciplin. På Randers Sociale Sundhedsskole har vi de seneste år været meget privilegeret at have haft en PhD-studerende ansat på skolen, og det har givet os nogle helt unikke muligheder for at få adgang både til hendes forskning, men også til forskning i det hele taget, som har været dannende rammesættende for meget af det arbejde, vi gør på det pædagogisk didaktiske område på skolen i det hele taget. Det er en helt unik mulighed for at få viden til vores fag og til vores uddannelser, som vi ellers ikke ville have fået. Så vi er meget glade for den forskningsindsats, som vi har dedikeret os til, og tænker, at det skal vi gøre mere i fremtiden. Den her konference er tænkt til alle, som har interesse for forskning, har interesse for sosu-uddannelse og uddannelsesforskning i det hele taget. Det kan være både forskere, det kan være undervisere, det kan være ledere, det kan være interessenter i det hele taget. Folk, der synes, det her det er et spændende felt. Vi ser meget frem til dagen og håber på, som sagt, at det bliver et startskud til noget stort og spændende. Vi vil rigtig gerne som skole være med til at sætte sosu-uddannelsesforskning på den nationale dagsorden og har store forventninger til det i fremtiden. Vi håber at se jer på dagen.